Det bedste, jeg kan lide ved mit fag, er, at andre har glæde af det, jeg laver. Mit navn er Arsene Shakur. Jeg er 28 år og er nyuddannet værktøjsmager. Jeg valgte at blive værktøjsmager, for der var meget at komme efter og meget at lære. Og da jeg fik det prøvet, så var det sgu noget for mig. Som værktøjsmager laver jeg forme, fremstiller dem, servicerer dem, laver reservedele til dem. Udover det får jeg også lov til at prøve at lege med robotter og 3D-print og bygge maskiner. Selvom jeg er nyudlært svend, så har jeg fået lov til at få en del ansvar af min form, som jeg afleverer, og jeg synes, det er fedt, fordi du bliver stolt, glad, lykkelig, klar til nye udfordringer. Jeg vil gerne videreudvikle mig, fordi at jeg vil gerne få en forståelse af faget, og fordi jeg synes, det er spændende, og der er meget at komme efter endnu. For mig betyder det virkelig meget, at jeg har åbnet op for mange nye døre, jeg har fået en uddannelse, jeg tjener flere penge, og jeg kan starte mit eget liv nu.